Hallo guys, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille CSGO. I skal bare komme til at glæde jer. Okay. Ja, let's go. Nå, det er så ikke. Vi prøver så igen. Okay guys, prøv. Jeg åbner en gammel 2-case, og så åbner jeg så det her drop. En P90 Statue Green, og den går for omkring 8 euro. Så det er bare godt. Nå, lad os komme i gang. Knægle fingre. Let's go. Vi tager CT. Godt, det fører os med 1. Jeg tror vi kom ind med et silverkobbel sådan. Бум. Да ё сзади идут. А чё я себе делать? По-русски говори. Не по-китайски. No русский. I'm coming from Denmark. Поляк. Polak, man. You fucking Polak, man. I'm coming from Denmark. Не Коляк, а Poland. No, I'm coming from Denmark, dude. English. Yes, English, I'm Scottish. I am Russia. Russia, bitch. Yo, let's go. Okay, det kan vi ikke gøre. Det er kun når jeg er død. Кто не понял. Så guys, nu bruger vi min P90 Statue Green. Yes guys, nice. Sorry. Ja, okay, det var sådan nok lige lidt silverlock, det der han lige dropte. Det er også fordi jeg ikke var koncentreret. Dude, I speak Danish. I'm coming from Denmark. Prøv at, nu taler jeg dansk, og jeg er en dreng, okay? Ha. Vi slutter dem derinde. Давайте, пацаны, последний раунд. Do you speak English, man? English. English. Затащим. Easy. GG. Easy peasy, man. GG. Nice. Да, музыка. Damn. Dance now. Saying hello to the Twitch.